I den her video laver jeg det her om til det her. Ja, det er rigtigt. I den her video får jeg endelig dekoreret mit Iron Factory. Eller Starter Factory, som jeg plejer at kalde det. I sidste episode der fik vi også bygget det her Coal Power Plant. Og offcam har jeg fået sat et ekstra modul på, så den genererer nu 1800 megawatt. Men du kan nok se, at det her det ikke kører lige nu, og det har jeg faktisk slukket manuelt med vilje. Du ser, jeg har bare kappet linjen, så det er kun Coal Power Plantet, der kører lige nu. Og det er fordi, at jeg har fundet en fejl i det her fabrik. Så det er lige heroppe med Iron Watch. Og faktisk lige her. Fordi at det her, det går ikke. Så hvis jeg tager her og rykker alt det her ned. Liftsene tænker jeg også. Hvis jeg nu gør sådan der, kan jeg så ikke lige få fat i den hernede? Nej, men jeg kan vel stadig. Nej, det kan jeg faktisk ikke engang. Merger. Sådan her. Var det sådan Mark 1 eller Mark 2? Jeg tænker, det var bare en Mark 1. Ja. Sådan der. Og hvad med herhen? Er det samme problem? Og ja, det er Mark 1. Så merger. Der. Og der. Det vi så skal i stedet for det før, det er, vi skal have ligesom før. Der. Og splitter. Sådan her. Og så skal den her så lige replaces. Der. Og så skal den her ligesom før. Herop. Men det vi så skal gøre anderledes den her gang, det er, at vi skal faktisk stadig have en der. Og stadig have en splitter. Sådan her. Og stadig have den her. Det vi så skal gøre andet denne gang, det er her. Fordi så skal der gå en linje herfra og derhen til. Ja. Så derhen. Herhen til, og så to tilbage. Og så kører vi den op der. Og derind i. Så nu i stedet for at det er en manifold, så er det en load balancing. Som det skal være. Her. Tænker jeg lige, om man kan.
gøre sådan her. Nej, det kan man ikke. Så det skal bare være sådan her. Der. Og der. Og selvfølgelig en konvejerbælt derover i. Så nu skulle det virke. Men jeg tænker også lidt, altså kan jeg ikke gøre noget ved det her, fordi det klipper lidt. Så der er ikke engang der stabilitet noget nedenunder. Så men hvis jeg nu lige først jeg lukke fabrikken. Det tror jeg er lidt af det bedste at gøre, så det bliver den der linje, der bliver cut off. Og så skal vi have den der. Og den der. Og dem her. Og så kan vi, jeg vil også lige tage dem her ud af mergersne. Sådan her, og så skal den her også lige ned. Fordi det jeg så tænker på at gøre, det er og se der. Og sådan der. Der. Sådan her. Og det der, det er selvfølgelig et andet problem. Jamen, hvordan var det? Nej, det var her. Selvfølgelig var det det. Sådan der. Og så den her, den kan komme ikke direkte over i. Men sådan der, to tilbage. Og der. Derover i. Og der, to tilbage. Sådan der. Det er noget mere clean uden alt det der klipping. Altså den her, den klipper nok stadig lidt. Men så er det bare at tage strømmen på. Sådan der. Og så kan det godt være her til at starte med så. Fordi vi lige har bootet den op igen. At der så er lidt fluctuations i netværket. Nu der skal jeg have dækket de her huller. Sådan der. To, det er fint. Og her skal vi også have. Så mangler jeg selvfølgelig concrete. Og det skulle jeg gerne have noget af lige hernede ved hoppen. Der.
Nej, det har jeg simpelthen brugt det hele. Så skal jeg bare ned til til Concrete Factory i stedet, som ligger lige hernede. Dejligt, dejligt tæt på. Sådan der. Så sænker vi heller ikke Concrete mere, så kan vi spare noget strøm på det. Selvom vi ikke kører på biomass mere. Der fik vi jo lavet et coal power plant i sidste episode. Så skal vi bare have... ja, det er jo stadig de der foundations. Så her er de blevet lappet. Her er de blevet lappet. Ja, her er de også blevet lappet. Herhen, der tænker jeg, at jeg sætter en foundation. Der. Og... den her. Sådan der. Så skal vi have dækket det her, de her foundations i walls 1 meter. Så sup. Der. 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 Og der, og så gør du faktisk bare det hele vejen rundt. Herhen, der skal vi, der gør vi også bare, ja, sådan her. Herhen til. Her. Der, og... sådan der. Og så fortsætter du bare herfra, så kan vi også lige gøre. Sådan der. Og se om der skal være nogen herhen, det tror jeg ikke der er. Så nu er jeg blevet helt færdig med at sætte de her walls. Det jo så mangler nu, det er power poles. Ligesom den her, fordi det der, det duer jo ikke, kan du nok se. Så det jeg så gør, det er, at jeg har basic wall, sådan der, og sådan der, vi fortsætter det her mønster. Og så har vi en double wall outlet der. Sådan her. Og den skal så derover til. Hvis jeg så connecter den direkte til der, så kan du nok se, når vi så sætter de her walls der, så går det jo ikke. Så det betyder, at hvis jeg sætter en til der, der og der, så skulle vi i stedet have sådan der, der. Og der, og så kan vi rykke den der ned. Og det hele fortsætter som det skal. Og så skal vi bare gøre det med alle de her power poles, der står i hjørnerne.
Og nogle gange, som for eksempel her, så skal man bare gøre sådan her. Og så extend foundationsne der. Og så kan vi så bygge wallsne tilbage igen. Nu kommer jeg selvfølgelig også lige pludselig i tanke om, at det, der jo ikke skal være nogen walls her alligevel. Så kan vi jo godt bare gøre sådan der. Og rykke de der ned. Fordi herude, der skal der ikke være nogen walls. Så jeg har lige fjernet noget af det. Eller ændret powerposene. Det var primært herover, hvor jeg bare har gjort sådan her. Og så bare kørt den her på væggen i stedet. Her der har jeg lige gjort sådan her. Det ser nok lidt... Jamen det er primært... Fordi at jeg mangler den her. Men det er fordi, så kan den her konstruktor ligesom stikke ud her. Så det er fint nok. Der var også lige her. Så det kan du nok se, det har jeg ikke fået gjort noget ved. Så det er bare sådan her. I forhold 1 meter, 4 meter, sådan der, og så sætter vi bare tagene, vi kan jo allerede sætte tag på her, altså. Sådan der. Og så sætter vi lige det her. Der gør vi bare lige sådan her. Der. Og sådan der. Jeg vil gerne lige awesome tænken have købt noget til dem der. Sådan her. Her han. Jeg har allerede 13 kuponer. Så skal vi have... Dem her, dem vil vi gerne have senere i episoden. Det jeg gerne lige vil have nu, det er... Den der, og den der. Sådan set også window walls. Og det er bare lige til ramperne her. Og vi har dem her. Der passer til her. Og ikke der, hvor der har faktisk ikke nogen ramper. Men også herover. Og nu vil jeg gerne have unlocket en til milestone. Herover i hoppen. Og den hedder Vertikular Transport. Jeg kan ikke udtale det. Så skal vi bare modular frames og cable. Sådan der. Så. Jeg prøvede lige at se, om jeg kunne få den til at tale oven i sig selv igen. Nu har vi også inventory slots.
Og så har vi transport her, så har vi tractor og tractor station. Den her, den kan jeg så køre i, men den skal bruge brændstof. Enten solid biofuel, men jeg kan faktisk også bruge kul og senere fuel. Så hvis jeg bare putter noget kul i, for eksempel, så kan jeg se, så kan jeg køre sådan her i den. Og den kører ikke særlig hurtigt. Jo, lige når man lader den accelerere, så kan den bare køre ret hurtigt. Jeg så sætter noget solid biofuel i her. Den har også en indbygget craft bench, som er mega mega cool. Jeg synes den kører noget hurtigere på solid biofuel faktisk. Nå, men jeg skal over og have hentet noget quartz. Så det betyder, at jeg skal lægge alle mine ting herinde i. Og så skal jeg køre over til Grassy Fields og have hentet en masse quartz. Og jeg kan også få dem her til at køre automatisk, så jeg kan få dem til at transportere ting fra det ene sted til det andet sted. Men så er det bare lige hernede. Der så skulle være quartz. Og vi har jo været hernede før. I var det ikke episode 2 eller 3? Jo, lige hernede. Hernede. Sådan her. Og herhen. Brems. Jo, vi skal lige hele vejen herhen til. Og der er ret mørkt hernede. Kan jeg ikke bare køre ham ned egentlig? Dør han så ikke? Nej, det gør han selvfølgeligvis ikke. Men så er det jo godt, jeg har min nye Xenobasher. Okay, det var faktisk ret nemt. Nå, og jeg har også den der ud af Pioneeren. Det er egentlig meget cool. Man skal bare samle alt det her op. Og få det lavet om til silica og quartz crystal. Hvis ikke der havde været en til af dem her. Så. Der. Easy. Så jeg har stået her et stykke tid. Og jeg har fået noget quartz crystal, noget silica, og jeg har, der er en indbygget craft bench her i. Så jeg tænker lige, hvorfor står den der brummer? Gør den nu ikke? Nej, det ved jeg ikke. Vi skal slukke lyset der. Sådan der. Og så tænker jeg bare at køre tilbage til Rocky Desert.
Så er vi ved at være her. Jeg tænker, jeg kan parkere den lige her om der. Så. Og så tager vi lige det der ud. Vi kan nok også med alt det toilet biofuel fra os. Men vi skal nok parkere heromme bag ved hoppen. Vil nok være en god idé. Sådan her. Lyset skal være slukket. Jeg synes stadig, den brummer lidt. Nu bruger den i hvert fald ikke noget af solid biofuel. Nej, hvor har jeg egentlig meget rod. Der og der. Godt der. Så skal jeg op til Iron Factory og have fat i i mine tickets, og skal jeg have købt nogle ting. Noget lys og sådan noget. Der er én ticket. Der er tre. Og det tror jeg ikke kommer til at være nok. Nej, så jeg vil gerne have dem der. Så hvis vi siger den her, den der, den der, den der, og den der har jeg faktisk. Så bliver det 10. Hvis jeg så siger, at vi har ikke brug for dem der, så bliver det stadig 7. Jeg har 4. Så det er måske ikke så godt. Så vi har faktisk nok kuponer nu. Så jeg skal lige herop og at købe vores skilte. En ting jeg også lige har glemt hernede, det er at unlock nogle ting i mammen. Fordi hvis jeg siger her Mapetarium, så vil jeg gerne have Stun Weebar. Det er bare noget Quickwire. Sådan her. Der. Og så skal vi have Quartz. Den her Shatter Weebar. Så jeg skal have lavet nogle Weebars først. Så, og så mangler vi bare lige de her 5. Der, og Quartz, Stun Weebar. Når vi får Steel, så vil jeg også gerne have Explore'en. Så kan jeg faktisk her begynde at lave dem. Så ja, det kan godt være at lave lidt flere off-cam. Men jeg tænker faktisk, at jeg kan lige så godt tage Explore'en nu. Så det er bare de her Crystal Oscillator. Så der mangler bare Reinforced Iron Plates og Cable. Så lige herhenne, der. Hvorfor siger jeg sådan noget? Nå. Der. Og hvad koster sådan en Explorer så? Motor Steel Parts og Heavy Modular Frame. Heavy Modular Frame, så har vi og så har vi heller ikke andet end det. Nå, men hvor er min silica henne? Der. Så
Jeg tænker... Det er godt, at den der den lige skal... Nej, det er fint faktisk. Jo, det er fint. Så jeg tænker, jeg vil lave sådan et mønster. Men fordi vi skal også have de her glas ind i. Så jeg tænker bare, at jeg laver en timelapse, speeder det op, og så må vi se, hvad vi kan få ud af det.
Så jeg er færdig nu. Her der har jeg bagene med igen det her med 1 4 meter. Det er lidt anderledes hernede, og så har vi også en vindue ind imellem. Så hvad hedder det? Jeg skal have unlocket nogle ting her. Jamen dem der har jeg. Men streetlight får jeg ikke brug for lige nu. Men fixet woofs skal jeg i hvert fald have. Nok også dem her. Det bliver 10. Hvor mange har jeg? Jeg har 1. Ja, så mangler vi vel bare 0. Og indtil da, så vil jeg lige sige, at her der har jeg bare et vindue med 1 meter vores, der klipper ind i. Herhen ved, hvad hedder det, der kan du også se, der klipper den lidt her, men det er faktisk ikke så slemt. Heller ikke fordi man kommer til at se det der på noget som helst tidspunkt. Og så herhen, der manglede jeg også lige at sætte den her på. Så men det fik jeg jo selvfølgelig gjort i timelapsen, som du kunne se. Her, der tænker jeg så allerede her at lukke den af. Og så bare have, igen når vi får unlocket woofs, så bare have sådan en til at gå. Måske ikke der, men 2 meter. Så 4 meter, men så have sådan et eller andet til at gå herop. Man kan jo lave rundinger, hvor jeg siger fire meter. Og 2 meter. Og det er så vanvittigt irriterende det der. Men ja, så kan man gøre sådan et eller andet til at få den derop. Og det samme har jeg faktisk tænkt mig at gøre her. Så at have sådan et skråt tag, der går derop til. Og så herhenne, der stikker den her awesome sink en lille smule op over. Men der tænker jeg bare at bygge sådan en ekstra tårn eller sådan noget. Så det finder vi ud af til den tid. En ting jeg også lige tænker på, det er herhenne, der kan jeg gør sådan her. Sådan der. Ja, det tænker jeg ser lidt bedre ud. Så skal vi bare have gjort det hele vejen rundt. Herhen. Og der, den der, der kan vi bare køre den videre.
Og så gør det herhen. Der og... Her. Og så er der også lige herhenne. Og... Sådan der. Ja, det er fint. Så skal vi lige se, er der også noget mere herhenne? Nej. Og så her, der vil jeg også gerne have sat nogle signs på storage container og sådan noget. Har jeg ikke... Jo, jeg har unlocket dem. Så lige der. Der. Sådan der, og... Derop. Og så her, det her, det er smart plating. Smart plating. Der. Background none. Det er det fint. Colors. Skal det ikke bare være en sort baggrund? Sådan der. Og så kan vi kopiere. Og sætte dem ind. Sådan her. Og sådan her. Og så skal vi gøre sådan der. Og så gør det ved dem alle. Så ser sådan her ud. Og så skal vi bare have kopieret indstillingerne herfra. Og... Nå nej, så kan vi jo ikke selvfølgelig... Ej, ved du hvad? Ej, jeg kan jo ikke engang smadre dem. Hvad gør vi så? Kan jeg få et conveyor? Det kan jeg faktisk godt. Ja. Det ved jeg så ikke lige, hvad vi kan gøre der. Så sætter jeg en personal storage box her. Tager alle mine ting over i. det er så træls lige præcis det der. Og så tager jeg lige resterende ting over i. Og så tænker jeg, så smadrer jeg den der. Så kan jeg have alle tingene. Og så kan jeg kopiere den. Eller paste. Og så står containeren tilbage. Og sådan der. Så har vi fået alle de her skilt på. Men jeg har stadig ikke helt nok kuponer. Så jeg står bare AFK lige her. Men jeg har lige nu 9 kuponer. Og jeg skal bruge 15 til alt det her. Men jeg har ikke brug for alt det her lige nu, så jeg siger bare der. Så har vi 3 i overskud, som jeg nok skal finde noget andet at bruge på senere. Architecture. Så skal vi finde ud af. Vi starter fra den her side. Men så skal vi have gjort sådan her. Det kan den ikke. Hvad hvis jeg så siger 2 meter? Det kan ikke komme til. Der. Den er faktisk ret tæt på. Så det er sådan, at vi kører den 2 tilbage. Sådan her. Default, og så kan vi suge den her.
derhen til, og så har vi en 1 meter der. Hvordan ser det ud? Det er faktisk ikke engang så dårligt. Altså, når man tænker på, at det er mig, der har lavet den til. Den er så irriterende, den der conveyor belt. Men så skal jeg bare lige føre den hele vejen herud til. Så lige her, der ved jeg faktisk ikke helt. Jo, er det ikke bare, og så... Der og 1 meter. Og så her, det bliver bare en simpel sådan her. Nej, jeg fik et chok. Ærligt, jeg fik et chok, mand. Sådan der. Så uff. Jeg vil gerne lige op og se, hvordan det ser ud heroppe bare. Hvis jeg kan få lov til det, selvfølgelig. Sådan der. Så. Det der, det er bare træls. Men det der er ikke som sådan nogen, der opdager. Så skal vi have roof, flat. Og køre den herned til. Og ellers så er det bare og sådan her.
starten der, så er vi sådan set færdige med. Er der et glas i det? Det ligner lidt, der ikke er et glas i. Jo, det er der. Så så som I nok kan se, så er det lidt mørkt herinde. Uden med Global Illumination, eller det jeg vil kalde for Lumen. Så vi skal have nogle former for lys ind. Og der er det her, vores science kommer ind. Fordi det, jeg tænker, det for at gøre, det er, at jeg gør sådan her. Og så lige en ladder. Og så sætter vi dem her til. Den her, det skal bare være none. Layout. Ingenting. Og så skal vi have Lucy. Så hvis vi gør dem her, så kan du se, så får vi sådan en lys. Så hvis jeg siger her, så vil vi gerne have fuld lys. Så hvis jeg siger sådan gul. Bare sådan give den der lidt mere varme effekt. Så sætter vi lige den til dem alle sammen. Så copy. Ej. Det er sådan, man lige præcis ikke skal gøre. Sådan der. Og det giver faktisk ret meget lys. Så kan vi også lige sætte nogle herover på. Og så tager vi bare en datter her ved siden af. Og der og der. Og så kan vi også gøre det herover. Så det giver faktisk rigtig meget lys, det der. Så vil jeg også gerne lige have sat dem på her, måske her i midten bare. Eller hvis jeg kan ikke, er det måske ikke bedre bare at sætte dem her så. Og så har jeg bare gjort sådan, det kun er den i midten. Og så tænker jeg også på bare at sætte en der. Og så måske lige gøre den. Så her, paste, og så måske også en. Ej, mere. Og så bare have en der også. Kan jeg flyve ned og paste den? Ja, selvfølgelig kan jeg det. Så det giver i hvert fald lige den der lille smule lys. Fændelig her. Ja, den er på 3 og glossy. Hernede er der så godt nok ikke så meget lys. Men så tænker jeg også bare, at jeg sætter dem der. Og der kan jeg bare hoppe op og paste den der. Og der. Så. Og så måske også have en sådan lige her over døren. Hvorfor er den der nu gået ud? Nej, det kan godt være, den bare glitched.
Sådan her. Hvorfor begynder de at gå ud? Nej. Sådan. Nej, hvorfor går den ud? Paste. Hvorfor virker den nu ikke? Rørt. Hallo. Nå, det kan godt være, når jeg restarter spillet, at det så virker. Herover er det ret mørkt. Kan jeg sætte en under her? Nej. Kan der ikke bare gøre... Det der, det er rigtig irriterende. Nå, tjek. Nej, så måske bare have sådan en her, bare lige til at give. Vi skal selvfølgelig have display science der og der. Også bare lige til at give den lidt lys. Så det ser sådan set fint ud nu. Herinde, der vil jeg gerne bare have... Nå nej, man kan jo ikke sætte den på taget. Er der ikke et trick til at gøre det? Det, det bedste er, det vil jo nok være steel beams, men jeg tænker, at vi tager concrete pillars. Fordi så skulle man da kunne gøre et eller andet herinde. Så måske først og fremmest have en display sign der. Det der, det gjorde bare ikke lige. Og den vender selvfølgelig også omvendt. Sådan der. Ja, og sådan der. Ja, og så også lige gøre det her. Og der. Paste. Og jeg har stadig ikke... Vi går lige op og tager den her. Copy. Paste. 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 Og paste. Og også hvad med den anden side af her. Paste. Sådan her. Og... Så fordi, når jeg prøver at gøre sådan her, så gør den bare sådan der. Hvis jeg nu tager en... Pillar. Så kan jeg notch den den der vej. Det ved jeg ikke, om jeg er så interesseret i det. Men... Hvis jeg så tager... Den der, og... Det var ikke meningen at komme hele vejen ned. Sådan der. Kan jeg så ikke tage... Der. Og jo. Sådan her. Og så kører vi bare den hele vejen nedad. Så nu har jeg fået dem alle sammen sat ned. Så skal vi have... Og det er træls, jeg ikke kan nå hele vejen op. Men det vi også skal, det er, at jeg skal fjerne hver tredje, så 3
sådan her. Og så kan jeg lige sætte den til at lyse. Sådan her. Så løber vi hele vejen herop til. Og så her, der er det bare helt mørkt. Kan man også gøre sådan her? Jeg tænker godt, jeg kan bare fortsætte den herop. Jeg har jo én ticket tilbage. Den her i. Nej, hvis den ikke er, så er den her i. Så gør jeg bare lige midlertidigt sådan der. Og så vil jeg gerne have Road Barrieren. Sådan der. Og det er fordi, at så heroppe, der kan jeg placere den. Og så sæt den her bag en højere. Og så bare få det samme resultat. Er ikke noget med, at jeg kan tage en piller sådan der. Og så snappe. Ej, det er, vi tager det sgu da meget, meget simplere. Vi sætter bare en wall. Ej. Ikke sådan der. Det er slet langt nede. Science kommer til at sidde. Derfor så tænkte jeg, at hvis jeg gør sådan der. Og sådan der. Ej, det er for højt. Sådan der måske. Og så fjerne dem der. Så sæt en wall. En piller. Display sign. Sådan her. Nå. Så håber jeg, at det der det sidder ordentligt. Det gør det selvfølgelig ikke. Sådan her. Så fortsætter vi den her. Nå, nu kan jeg ikke engang. Det. Så tager vi bare den her, så tager vi bare og sætter en masse skilte. Sådan her. Så går vi herop. Aligner taget. Det er så træls det der. Nå. Er det så ikke? Åh, det bliver så svært at align. Jo, jeg har. Ja. Det er det samme problem, vi så har før, så kan vi ikke få fat i skiltene. Men det, så tænker jeg, gør, det er, at jeg gør sådan her. Der og der. Og så er det de her to. Så er det de her to. Så er det ikke den og ikke den. Sådan, og så kan vi bare fortsætte sådan. Nej, det tror jeg ikke, som sådan er vejen frem. Hvis vi siger, kan det passe med en. Der.
eller passer det ikke der? Der. Jo, det bliver vi så nødt til at gøre sådan. Sådan her, og så. Og så har vi dem sådan set her. Så skal jeg bare have pastet alle indstillingerne. Jeg har også lige midlertidigt taget lumen af. Men jeg kan selvfølgelig ikke paste dem, mens taget er på. Så det tager jeg også lige af igen. Og så kan jeg faktisk også paste dem heroppe bare. Sådan her. Og derhen til, så skal vi have lumen tilbage på igen. Jeg har det bare på medium. Sådan her. Og så skulle det faktisk være færdigt. Så ja. Det bliver faktisk alt for den her video. I næste episode, der kommer jeg til at lave noget stål og sådan noget. Jeg har også, hvad hedder det? Jeg har jo ikke dekoreret Coal Power Plantet og Concrete Factoryet. Men der laver jeg sådan en timelapse video, hvor jeg gør det. Så tak fordi du så med. Husk at like, subscribe, hvis du har en god kommentar. Nogle gange skal jeg have en kommentarfælde. Skriv du gerne. Hej hej.